Når du skal tjekke, om en webside er troværdig og brugbar, kan du spørge dig selv om de 5HV'er. Hvem, hvornår, hvad, hvilke og hvorfor? Spørg først, hvem der står bag siden. Er det f.eks. en avis, et forskningsinstitut, en virksomhed, en professor, Peter fra 1.g eller en offentlig myndighed? En tommelfingerregel er, at offentlige myndigheder altid er troværdige. For at finde afsenderen kan du kigge på urlens sammensætning. Kig også efter kontaktoplysninger eller typisk under fanen om os. Spørg dig selv, om afsenderen er troværdig ud fra omdømme, samarbejdspartner, kvalifikationer osv. Du kan også spørge, hvem siden henvender sig til. Er det skoleelever, forskere, forbrugere, politikere osv. Vurder, om niveauet er for svært eller for nemt for dig. Spørg efter hvornår. Er indholdet måske forældet? Led efter udgivelsesdato eller opdateringsdatoer. Er informationerne azurført, og indeholder siden døde links? Spørg så hvad. Hvad er det for en type kilde? Er det en primær kilde, altså en førstehåndskilde, eller en bearbejdet sekundær kilde? Og er det det, du har brug for? Hvad er formålet med siden? Er det neutral information om et emne? Er der måske en skjult eller åben hensigt? Drejer det sig om salg af et produkt? Er der annoncer på siden? Handler det om politisk påvirkning? Eller et religiøst budskab? Eller er det sjov og belade? Undersøg om siden er præcis og fejlfri og uden stavefejl. Krydstjek også faktaoplysninger og med andre websider og kilder. Er der begrundelser og beviser, der kan verificeres, og angives der kilder og citater. Undersøg, hvilke andre websider der linker til siden. Er der mange, der henviser til siden, kan det indikere, at siden er unik og troværdig. For nogle websider kan du se, hvem der linker til siden, ved i en Google søgning at skrive link- og så hjemmesidens url. Spørg til sidst dig selv, hvorfor at du lige skal bruge netop denne webside. Er der andre websider, du kan sammenligne med? Du kan spørge efter websider med lignende indhold ved i en Google-søgning at skrive related colon og så websidens adresse. Som du kan se, er der altså ikke en enkelt faktor, der kan vise, om en kilde er pålidelig og anvendelig for dit formål. At vurdere en kilde kritisk kræver, at du stykker flere faktorer sammen. God fornøjelse!